Herren er min hyrde, mig skal intet fattes, han lader mig ligge på grønne vange. Til hvilens vane leder han mig, han kværer min sjæl. Han fører mig ad rette veje for sit navns skyld. Skal jeg indvandre i dødsskyggens dal? Jeg frygter vej rundt, til du er med mig, din kæp og din stav er min trøst. I mine fjenders påsyn dækker du bord for mig, du salver mit hoved med olie, mit bæger flyder over. Kun godhed og miskundhed følger mig alle mine dage. Og i Herrens hus skal jeg bo gennem lange tider. Salme 23.